Så, Crips Turbos til Vakken. Den har det hele. Ypperste luksus. Lækker, rummelig stue med et bord. Lidt lavt, men skal jo nok få til at fungere. Køkken, hvor vi kan... Jeg tror, det er til at blande pandekagedej med. Og så herinde, soveplads. Jeg hører, han er den yngste til... content creator. Influencer-trolden. Kan vi sove herinde, og køleskab, og så har vi toilet her. Og det er bare, altså vi er fuldstændig dækket ind. Det er lort der. Ja, vi vidste ikke lige hvilken side. Vi kan næsten ikke prøve at sende butik. Nej. Der er telte over alt jo. Ja, men næsten tog du den for at få camping der. Prøv lige at forklare, hvorfor du ligger med min North Face jakke og din. Prøv lige at forklare det. Prøv lige at forklare det, Jesper. Jeg havde pakket alle mine ting. Ja. Der er ikke nogen, der har lært mig at passe på dem. Nej. Så jeg glemte mine hovedpuder og mine dyne. Så nu står bare Mercedes jakke. Og en trøje. Ja. Og så er der ikke mere at se her. Nej, så skal man ikke. Hallo. Hvordan har du sovet, Vejle? Jeg har sovet af helvede til. Ja, hvordan har du sovet? Jeg har sovet fantastisk. Ja, skønt. Det har vi alle sammen. Kan jeg forstå på det hele? Du har rent faktisk så. Det kan Jeg har sovet igennem. det kan jeg ikke forstå. Hvorfor? Jeg har da haft Jesper ro og lyd og altså hans ro. Han tager 2 plaster på det. From Paris. Gider står på parkeringspladsen? Yes. Ja, så den eneste grund til, at vi tager dig ind nu, det er For at spise. for at spise. For at spise. Ja. Se Arthur. Hygge os lidt. Så tager vi tilbage. For at hente dyret. Crossloader over i shuttlebussen 12.30 Og den kører til scenen, til scenen. hvor I kan loade af kl. 1. Der loader vi kl. 1. Og så har Så står vi der i grå shorts. Ja, og så har I sceneproduktion. I har bagsceneproduktion fra kl. 1. Ja. Så har I changeover kl. 15. Så I har en halv time changeover. Jamen der skal vi være klædt op faktisk. Ja, men op til der kan I... Så går vi lige sammen ned og klæder op og går tilbage igen. Ja. Og der vil jeg så prøve at planlægge med vores host. Når jeg har været nede i dressing room og har klædt om, bliver hentet af en shuttle og kørt op til scenen. Fedt. Det eneste, der kan fuck lidt op med det er, hvis der ikke er noget personale der. Det er med i dag. Det er. Så skal vi spille Strengelein i Tyskland. Ja, vi har lige pakket grej. Nu skal vi op til Artist Village. Og sidde i boblebad. Nej, det er først bagefter, ikke? Det er bagefter. Okay, så skal vi op og spise noget mad. Men vi skal nå det. Det er meget vigtigt. Ja, og have massage. Og Det er nu vigtigt, ja. Rigtig vigtigt. Og ligge med et eller andet VIP-armbånd, ikke? Og, ja, det bliver godt. Vi glæder os meget. Især Christian derovre, han kan næsten ikke... Jeg kan godt lide kontrol. Kontrol. Nu kører vi! Nu er vi på parkeringspladsen. Det er her, vi opbevarer vores manager. Og det er her, han opbevarer Lexus. vores ildfirma i deres ildbil, hvor de opbevarer alle deres ild. Ja, den er tændt. Ja, man skal ikke komme på tæt på, den er meget varm. Tændt ild. Ja. Sidder du godt, Christian? Jeg sidder fucking nice, altså. Jeg kan lave det til en orkesterbil. Jeg glæder mig bare til, at Immigration de banker på ruden. Og så sidder ham dernede og er i gang med at smule ham igennem festivalen. Så har det spændt. Så er ikke nogen, der ved, at man hører. Mangler noget kaffe eller te eller vand eller slik eller... Skal vi starte med at sidde her, så var først mad kl. 11 lige nu?
Halløj. Halløj. Der er også sådan lidt mere lyst her, lidt mere venligt. Og han er også med i dag. Ja, man. Helt sikkert. Dressing room. Jesper, er du bange? Jeg er ikke bange. Nej. De kan bare komme. Sådan sagde du ikke i morgen, da du vågnede. Hallo, mand. Så er det færdigt. Ja. Jesper, vi... En Flames fik lov til at møde Charmetrol. det er altså rigtig stort for det dem. skulle jeg næsten have lov til. Altså, Jotun-deler... Det er meget sødt af dig. Ja, jeg skal lige ryste færdig. Jeg kan ikke få noget at spise. Lykkes det. Ja. Første bakken her. Ud af mange! Men eneste bakken, hvor vi ikke er headliner. Welcome, humans and fey folk, trolls, beasts, and all manner of rascals to the forest. Here in the woods, many kinds of adventures take place. The beautiful, the grim, the evil, and the good. Here, where the tones and laughter of the forest festival sound broadly in the distance, and the
var så fedt. Den der. Det er bare ligesom et sengelag. Det er fint, det kan godt. Ej, det her det vil være så meget nemmere, hvis vi var 4 mennesker. Skål for troldfest. Og også lidt for trold. Og en lille smule rasperegn. Lille bitte smule. Skal vi... Ja. Vi sidder her. Går vi til noget mad, venner? Det er ikke keto. Skål. Skål. Og bedre her næste gang. Hvad laver vi, Malle? Vi drikker en øl. Hvorhenne? Sådan i Tyskland. Nå, okay. Sidder du på jorden, sidder du på gulvet, sidder du på en stol? Vi sidder i et telt. I et telt? Ja, der er et telt. Hvad, altså, er du tør? Er du våd? Hvad laver du? Og jeg er altid våd. Ja. Hvem ringer vi til? Nej, er det 2 næg, som vi laver en video til? Det er CC's psykolog. Så overlevede vi. Vi har spillet Wacken. Og forplejningen, kunstnerbehandlingen er... Den er skide god. Ej, vandet kunne godt være lidt varmere. Det er lidt koldt, men det er godt. Det er faktisk... Det er faktisk til at holde ud. Det bobler, det lyser, hvad man skal bruge. Det er skønt. Wacken, tusind tak for denne gang. Det har været en ultra mega gigafest. Tak. Tak. Ja. Tak for det hele. Vielen danke. I var sindssyge. Ja. Vi er Skål. sindssyge. Ham derovre er specielt sindssyg. Skål! Skål! Prost! Hehe.